Det holder godt til. Det holder godt til. Fuck os. Ja, der er en café hernede. Jeg går på den. Vi venter på de andre. Kender altså en god café, der skal over sidst. Ja, er det den der med sådan en rød løbe ud foran? Det ved jeg da ikke. De er ude at pisse. Okay. Nå, du kan ikke se, at jeg er tomme fremme. Det bliver man ikke. Det er bare. Okay, Edward, see what's behind to be messy. No, vi har afsløret hemmeligheden. Er det muligt, vi må? We destroyed the secret.